Prøv at forestille dig at ligge under det her træ og kigge op i kronerne og se solen komme igennem. Og så læg dig ned og rejse ind i dig selv. Og mød et dyr på din rejse, som vil fortælle dig noget, som du kan bruge i dit liv. Noget, der kan hjælpe dig til en intention, du kommer med. Vi arbejder med intention på mine trommerejser. Og dine dyr, som du møder, kan komme til at guide dig lang tid i fremtiden. Du vil tage deres kvaliteter med dig ud i livet og tage det med hjem igen. Tag den her setting med dig hjem. Jeg har taget stedet med mig i mit hjerte. Jeg var her for et år siden for at lave min allerførste trommerejse. Og det her træ kaldte på mig, og jeg har fået takt det i dag. Og jeg fik min trommestik af træet, som jeg har lavet sidenhen, som ligner et slangehoved. Slangen, som er med mig for at transformere, for at hjælpe dem, der kommer på mine trommekurser, for at transformere. Hvis du ikke har prøvet det før, kan du møde dit kraftdyr. Hvis du har prøvet det mange gange før, så kan du tale med dem. De kan vise dig en hel masse ting. Det er en fantastisk måde at komme ind i sig selv på. Og det, der sker, det er, at man ligger til lyden af trommen. Så går man ned i underverdenen, i sin egen underbevidsthed, og møder sit kraftdyr. Og imens I ligger her, så går jeg rundt og slår på trommen. Ind i den her tromme, der er mange forskellige dyr og ånder, som kommer med på rejsen, som jeg ikke har noget med at gøre, men som på en eller anden måde støtter under rejsen. Og den healer. Jeg kommer til at tromme hen over jer, og I heales og opløftes, og de blokeringer, der er, kan gå væk. Og vi kan give dem til det her kæmpe træ, som jeg bare er så taknemmelig for vil hjælpe til. Så det er her, vi skal ud på trommerejse under yogafestivalen på Møn Retreat.